Hold kæft. Nej! Ander! Yes! Det er en rigtig god fest, det her. Der er gedder i næsten alle vores ferske vande. I små søer, store søer, i vandløb, i moser og nogle steder også i brakvand. Alle lystfiskere har fiskevand med gedefiskeri inden for rækkevidde. Traditionelt fiskes gedden med spændefiskeri med blink, spinder eller wobler, eller gedden fiskes med naturlig avn. Her vil vi vise, at gedefiskeri med flue er både sjovt og udfordrende, og vi vil også se, at det under tiden kan være en mindst lige så effektiv metode som de traditionelle. Vi skal fluefiske gedde i små og store søer, i brakvand og i åen. Vi vil følge dygtige lystfiskere i deres jagt på gode fiskeoplevelser med både store og små gedder. Vi vil se teknikkerne i geddefluefiskeri, og ikke mindst vil vi komme ind på de fluer, der benyttes. Først tager vi til åen i november måned. Det er en god årstid for geddefiskeri. Grøden har lagt sig, og gedderne er ofte i hughumør. En å af denne størrelse er perfekt til fluefiskeri. Man kan dække hele åen med almindelige fluekast, og ved at variere med tunge eller lette fluer, synkeliner eller flydeline, kan man få fluen til at fiske let og elegant over alle pladser i åen. Men de to fiskevenner, Jack og Torben, er også taget til åen for at hygge sig i fiskehytten med at binde fluer. Hvor tyk er det der, du bruger det? Det er 0,80. Flotten, prøv at se, den er allerede gået op. Det er egentlig for mange på den der. Ja, det er det faktisk. Jeg giver lidt mere. Hvornår sætter du grødebeskytterne fast? Det gør jeg faktisk nu. Fluen skal let kunne kastes med almindelig fluegrej, og derfor må den ikke blive for stor eller for tung. Her er en meget effektiv og enkel flue med hale, vinge og hakkel af marabu og krop af chenille. Fluen er let at kaste, og de bløde materialer giver fluen en levende gang i vandet. Den ligner en lille fødefisk. En anden type er fluer bundet af syntetiske materialer. Her kan man binde noget større fluer, hvis man ellers benytter et materiale, der ikke suger vand. Vi skal se flashfluer brugt i praksis. På en smuk sensommerdag er vi fulgt med Thomas ud til en lille sø, hvor han har fisket flere gange tidligere. Sidste gang jeg fiskede her, det er 14 dage siden, der fangede jeg en flot 6 kilos gedde, 15 meter fra hvor vi står nu, hvor sivene de går ud i vandet. Og nu var det faktisk planen, at jeg ville gå ud og se, om jeg kunne fange en, der var endnu større. Det var vist ikke søens største gedde, der kom her.
det kan meget vel være søens mindste. Ja. Så er der jo fluer, de er fremragende til store gider, men de er åbenbart også meget gode til de små. Jeg håber, den kun er mælketænder, fordi jeg har ikke min kroglysertang lige ved hånden. Ja. Fluer og store gider, det hører sammen. Men det gør fluer og små gider åbenbart også. Vi ses om 6 år. Så er vi i gang. En herlig efterårsgede. Prøv at se nogle fine tegninger. Den er stadig ret slank. Om et par måneder så kan den være godt fed og klar til vinteren. Men lige nu så gælder det for sådan en fyr, eller det er måske en frue hende her, om at få spist sig godt til, så man har lidt at stå vinteren igennem med. Så, ja, det er dejligt nemt med flue. De går hurtigt afkom. Hvad er en fisk her på et par kilo? Helt store søster. Se, hun kan godt komme ud af hullerne. I mange søer kan det lade sig gøre at vadefiske, og her er fluefiskeri faktisk en meget effektiv metode, også til store gedder. De større gedder står det meste af tiden ude på dybere vand, men når de skal jage, kommer de ofte ind på det lave vand, hvor fødefiskene er. Især i september, oktober og november er der perioder, hvor de store gedder jager på ganske lavt vand. Om foråret kommer de store gedder også ind på lavt vand, men det er for at gyde. Efter gydningen i april-maj, jager de på lavt vand i en kort periode, før de igen trækker ud på søens dybere partier. Yes! Den er god! Det var den fisk, vi havde håbet på. Der er væk på den. Ej, nu er den på vej, Simon. Ja. Øj, den ser fin ud.
den rykker godt til. Det er en flot fisk, den her. Så fik vi fluegeden, vi havde håbet på. Den er godt nok taget fluen langt ind. Ah, det er duer. Så er det om at få madammen afkrået. Der er ikke det store mod her på den her flue. Så det burde være lige til at få den ud, det var det også. Ja, der skal man ikke stikke hånden ned. Hvis man skal veje sådan en her, så kan man lægge den i en vejeslynge, så fisken ikke tager skade. Man kan også bruge en meget smart amerikansk dims. Den hedder en bucket grip. Så gør man lige sådan her. Sådan. Så løfter man. Hvad siger den? Tolv halv pund. Det er jo godt 5,5 kilo. Så, ingen skade på fisken. Så kan vi sætte den ud igen. Jeg prøver at vise dig en af de fluer, jeg bruger til at fiske på fyderik, når jeg er oppe i Norge. Den er nem at kaste med. Og så bruger jeg grødebeskytter på den, fordi der fisker inde i sivskoven. Og så er der utroligt mange sunke træer deroppe. Enten gult eller rødt. Det vigtigste er, at man tror på det. Så skal jeg lige huske grødebeskytteren. Nu brænder lige lidt der. Og fingrene. Nemt og hurtigt. Jeg fisker ofte i en række søer i den sydlige del af Norge. Det er typiske skovsøer, som der findes tusindvis af i Norge og Sverige. Det er vanskeligt at fiske søerne fra land, men en flydering giver helt andre muligheder. Fra flyderingen kan man fiske overalt i søen, og så kan den let transporteres rundt til de mange andre små søer, der findes i området. Søen her er forholdsvis lavvandet, og det er overvejende små gedder, der er i søen. Men selv mindre gedder kan give masser af sjove oplevelser med fluestangen. Det gælder om at lægge sig lige uden for åkanterne og kaste fluen ind til kanten og ind imellem grøden. Det er her gedderne står. Der benyttes flydeline, og fluen fiskes højt i vandet. Vi er i det tidlige efterår, og på denne årstid tager gedderne gerne en flue fisket lige under overfladen. I den lavvandede sø er der grødebanker og åkander overalt, og den grødebeskyttede flue kan fiskes effektivt disse steder. Ja, ja, ja. Åh!
Og ned i åkanderne igen. Og det er flot. I større søer er det en stor fordel at fiske fra båd. Her ankrer vi båden lige uden for en lille lavvandet bugt. Det er oftest mindre gedder, der står herinde i Sivbugten. Men vi har dog tidligere fanget gedder op til 5 kilo på netop denne plads. Det er svag pålandsvind, og det er perfekte forhold. Det er vigtigt at ankre båden, ellers vil man alt for hurtigt drive hen over fiskepladsen. Der skal fiskes tæt, helt ind til og gerne ind imellem sivene. Også her er det vigtigt, at fluen har grødebeskytter. Når man fisker fra båd, er det en stor fordel at have to stænger rigget til. En med flydeline til fiskeri i sivbugterne, og en med hurtigsynkende line til fiskeri over dybt vand. Her har vi ankret over 8 meter vanddybde, lige på skrænten af en banke. Det er vindstille, og det er fine forhold, når man vil fiske fluen dybt. Hvis det blæser, svajer båden rundt i ankertovet, og det er vanskeligt at have føling med grædet. Man skal vente til fluelinen er sunket helt til bunden. Først da tages fluen ind, så den fisker tæt over bunden. Her giver det resultat i form af en fin aborre på næsten kilo. Åh, mand, hvor flot. Når man fisker over dybt vand, er det vigtigt, at fluen fiskes helt nede fra bunden. Man skal tage sig tid til, at fluelinen synker, og herfra tages fluen så ind i raske tag, så den fisker hele vejen op igennem vandlaget. Ofte jager gederne i de frie vandmasser lige omkring en banke. Nu er vi på fjorden i maj måned. Her er vandet bragt, det vil sige, at det har en saltholdighed på under 15 promille. Her søger vi gederne over meget lavt vand, i de fleste tilfælde omkring en meters dybde. Ja, det ser sgu bedre ud. Det gælder om at finde de helt rigtige bundforhold. Her er der spredte tankbuske og åbne pletter med sand. Vi slår ikke ankeret ud, det skal fungere som drivanker. Vi vil drive langsomt hen over fiskepladserne, for hele tiden at affiske et nyt område for hvert kast. Havde det blæst kraftigere, kunne vi have slået en eller to af ankerets flige ud, og også afpasset drivhastigheden med kortere eller længere ankertov. Det er perfekt bund her, det er sådan et enkelte grøde klatter, men det er bare sand. Dagens første lille fyr, tror jeg. Ja. Ej! Men så er de her. Så må vi fange en ny.
Sjovt, man plejer ikke at miste ret mange på flue. De plejer sgu være så godt kroget på de der store gedefluekroge, men... Det der kommer efter fluen. Man kunne se sådan en skygge eller et eller andet, ikke? Jo, der er sgu en gedde, sådan. Det var måske sådan 5 kilo eller. En pæn fisk. Men også den gedde ryger af krogen. Det er en svær dag. Gederne er ikke lige i hugget. Vi er sikre på, at vi ligger det rette sted, men geder kan være meget lunefulde. I lange perioder mærker man måske ikke et hug, og så kan der pludselig komme heftige kortvarige hugperioder. Det er helt typisk for gedefiskeri. Det hjælper, da det senere på eftermiddagen blæser op. Det blæser så meget, at vi vil drive alt for hurtigt. Vi ankrer op, affisker en plads og flytter så båden til en ny plads. Brakvandsgederne i fjorden kan også fiskes fra land. Det særlige ved brakvandsgeder er, at de er lidt stærkere og hugger ofte med lidt mere vildskab end geder i ferskvand. Også her fisker vi over ganske lavt vand. Det ville være en lidt bedre fisk, synes jeg, vi har fortjent. Ah, det var det ikke så galt. 3 kilo som fisk. Nej. Satans os. Nå. Ej, vi må se, om der er en til. Det er så fedt på det her lave vand, når de hugger, så kan det bare ikke undgå, at det bliver en hvirvel. Jeg kan kunne se fluen nemlig derude. Og så kunne jeg bare se, at der kom sådan noget bagfra. Fuff. Nej, hvor frækt. Det var lige da jeg løftede fluen op, men... For satan! Ah, det... Hvad siger du? Nej! Jeg røg stadig i bukserne nu. Hold kæft! Nej! Yes! Ah, det er en stimmer godt. Jeg ved sgu ikke, om det er den samme, den. Og den var meget pæn, den over efter, nemlig. Det må det vel være. Det så nok bare stor ud, fordi den plaskede, men... Der kan fanges rigtig store geder på flue i Brakvand. Men dette er alligevel et godt eksempel på, at selvom vi ikke her fanger så store geder, så er det et utroligt spændende fiskeri. Fordi man ofte ser fisken, når de hugger. Og når de samtidig kæmper, som disse geder, så er det gedefluefiskeri, når det er allerbedst. Den huggede sgu også hårdt anden gang. Det var bare at have den. Første gang var den var fandme halvudfandet med hovedet.
Vi er taget til Vestjylland for at fiske i nogle småvande. Det spændende ved gedefiskeri er jo netop, at der kan være nogle meget store geder i ganske små vande. Vi er sammen med Jakob, som har fisket her i mange år. Det er i slutningen af maj måned, og det er bestemt også i slutningen af gedesæsonen. Grøden er ved at vokse så meget høj, og i sommersæsonen kan det ikke lade sig gøre at fiske her. Det er meget typisk for mange små vande. De fisker bedst fra november til maj måned. I starten går fiskeriet meget trægt. Jakob oplever i de første timer kun et enkelt lille nap af en mindre gede. Vejret er ellers perfekt. Skiftende med sol, skyer, regnbyger og en frisk vind fra vest. Det gælder om at få løslinen op på hjulet lige efter hugget. Men Jakob ser hurtigt, at der blot er tale om en mindre gede. Eftermiddagen igennem oplever vi adskillige hug til fluen, men de bliver ikke siddende. Gederne er ikke rigtige hugget. I sådan et tilfælde gælder det om at være tålmodig. På et tidspunkt kommer der en hugperiode. Nogle gange kan man lykkes med at overliste en gede ved at benytte varieret indtagning af fluen. Prøv for eksempel at tage fluen meget hurtigt ind, eller lade den synke dybt, og så tage den ind i lange, hurtige tag. I den varme årstid er der ofte en hugperiode tidlig morgen og sen aften, lige omkring solnedgang. Vi oplever også aktive geder, der jager i aftenskumringen, og en enkelt af dem hugger hårdt, men den bliver ikke siddende på krogen. Hold da kæft, den liv. Næste dag er vi på pladsen igen, men geden fra i går viser sig ikke. Jakob har i dag taget sin linekur med. Det gør det noget nemmere at håndtere løslingen i det høje græs. Men ellers vil han fortælle lidt om de fluer, han bruger i sit fiskeri efter gede. Til langt størstedelen af mit gedefluefiskeri, der bruger jeg to typer fluer, selvom jeg har en masse farver. Og det er den mørke flue her, som jeg bruger i forskellige størrelser. Og så guldfluen her. Og langt hovedparten af de geder, jeg har fanget, de er fanget på den her type guldflue, som altså både er halvt så store som den her, og halvanden gang så lang, men det her, det er en gennemsnitsstørrelse. Og jeg bruger dem i al slags vejr, og jeg fisker dem både dybt og lavt. Og det samme gælder for dem her. Men der er selvfølgelig også andre gange, hvor jeg eksperimenterer, så bruger jeg andre farver. Det kan være som den grønne her for eksempel. Den her, den kan man så godt se, den efterhånden har en del geder på samvittigheden. Eller sådan en her i sølvfarve, Kingfisher Blue. Det er også en udmærket flue. Men skulle jeg vælge en og kun en flashflue, så ville det blive den her. Og grunden til, at jeg vil foretrække den her type fluer, det skyldes faktisk flere ting. For det første er den lavet af rent syntetisk materiale, det vil sige, at den suger ikke vand.
og det gør, at den ikke er så tung og dermed meget let at kaste med. For det næste så, hvis man binder den med en dublingløkke, altså spinder det her på, så bliver fluen utrolig holdbar. Og binder man det med en kevlar-tråd og en god stram dublingløkke, så kan sådan en flue her holde til utallige gedder. Den kan godt komme til at se lidt ramponeret ud, men det betyder ikke noget. Det er ikke noget, der ikke kan repareres ved lige at køre en nøgle eller en saks, eller hvad man nu lige har ved hænderne igennem den. Så kan den hurtigt komme til at se ud som ny, og den kan holde til utallige gedder. Så derfor så foretrækker jeg den her type fluer, og de kan jo bindes i alle farver og størrelser. Så det er ikke så meget mønster, men det er mere typen af fluer, jeg holder meget af. Som de fleste gedefluefiskere benytter Jakob et meget simpelt forfang på godt en meter af 0,50 eller 0,60 mm nylonline. Som bidestykke benyttes et 25-30 cm langt wireforfang, som han knytter til fluen med en tvistet knude. Så tester vi lige, om det holder. Det gør det. Og så fordi vi har haft en masse hug gennem de sidste timers fiskeri, hvor geden har været oppe og taget fluen, og jeg har haft kontakt med fisk, men ikke kroget den ordentligt, så prøver vi nu lige at klippe nogle centimeter af fluen, for at se, om vi på den måde kan få geden til at tage den ordentligt. Så nu har vi en væsentlig mindre flue. Her fiskede vi i går aftes, hvor jeg faktisk havde en fisk op at tage akkurat den samme flue, som jeg havde på her. Men den huggede ikke ordentligt, eller også var det mig, der ikke krogede den. Men nu har jeg i hvert fald klippet den flue ned, som jeg brugte i går, til cirka halv længde. I håb om, at hvis fisken tager den igen, at den så får fluen ordentligt. Så og nu ved jeg, at fisken den står her, fordi den var her i går aftes. Så nu bliver jeg ved med at kaste ind til den hugger. Jeg fisker lige hen over nogle åkander. Og så trækker jeg fluen ind mod åkanderen, fordi jeg kaster ud over dem. Det er præcis det samme, som jeg gjorde i går aftes. Og hvis fisken ikke hugger på grund af et mindre flue, så må jeg prøve enten en anden flue eller variere indtagningen. Det er tit de små ting, der gør, at geden den hugger. For det er ikke altid, man bare kommer til en plads, og så lægger en stor flue ud, der ligner et festfyrværkeri, og man så kan få geden til at tage den. På det område er den sgu ikke anderledes end mange andre fisk. Og nogle gange, så skal der lidt snille til at overliste den. Den er en god en, det her. Typisk forårsgede. Der er bare så meget fart på. Og jeg har kastet til den så mange gange. Jeg har skudt på den fisk og set fluen 30 gange eller sådan noget. Og så tager den endelig. Det er en god fisk, det her. Så jeg fandt mig godt ved. Kæft, der er fart på.
Det er en rigtig god fisk, det her. Det er virkelig det hele værd. En fin fisk, selvom vi er i maj måned, ser den ud til at være i ganske god stand. Og perfekt kroget og det hele. Det viser altså bare, at det tit hjælper at korte fluen ned. Det er en god fisk på den rigtige side af de 5 kilo, vil jeg tro. Gedden er 98 cm lang og vejer 6,1 kilo. Det vidner altså om, det er en usædvanlig velnæret gedde, særligt når man tager i betragtning af, at det er en majgedde. Hvis de ikke svømmer lige med det samme, så kan det tit være en god idé lige at køre dem frem og tilbage. Og hvis de ikke er i stand til at stå med ryggen selv, altså ryggen opad, så er det en god idé lige at støtte dem på den her måde. Eventuelt med en hånd under buen, hvis de er så svækket efter fejlen. Men den her, den står fint, at gællerne pulserer på den. Så det er et spørgsmål om tid, inden den forsvinder. Jeg skal prøve at vise dig en flue, jeg brugte her i foråret, hvor jeg var ude sidst i marts måned, hvor det rigtig kørte. Perfekt vejr og overhovedet ikke nogen vind. Så da jeg startede heroppe på det øverste stykke, der fik jeg et par smågeder. Det er marts måned, og vandet er koldt. Gederne står dybt i åens huller. Her fiskes med synkeline og synkende forfang. Fluen tages langsomt ind. Øv! Men så sluttede jeg ned i det sidste store hul dernede, og der var jeg helt sikker på, at der skulle stå en gedde.
Og der stod jeg så og fiskede en times tid. Og så lige pludselig ude på midten, så det bare bang. Og så var den der. Den er meget god. Nu går den i bunden. Oh. Jeg ryster. Jeg er lidt nerver på det, må jeg indrømme. Det var vildt. Og den stillede sig bare dybt derude på midten. Og så hver gang jeg fik den ind, så gik den bare ud og stillede sig igen. Så det var helt vildt. Den kørte bare rundt. Og jeg kunne ikke se, hvor stor den var, men jeg vidste bare, at den var rigtig, rigtig god. Den er stor. Nu kommer den op. Ja, den er stor, mand. Ja, du ser sygt, den er stor. Den er stadig igen. Men så efter en halv time tid, så begyndte jeg at få en lille smule styre på den. Og der fik jeg så set den, og det så bare helt vildt ud, da den kom op. Så jeg skudde den til omkring 8-9 kilo. Det er jeg. Så får den igen. Der er hængedøn, og det er sumpet, så det er umuligt at komme helt ud til kanten af åen. Det gør det noget mere vanskeligt at lande en gedde i den størrelse. Den sidder ikke engang fast. Det er mig, der bløder.
Sådan. Jeg vejede 9,6, så det var simpelthen mit livs fisk. Så det var bare en perfekt afslutning på en rigtig, rigtig god dag. Så da jeg så havde vejet den, så satte jeg den ud igen, og det var en dejlig fornemmelse. Jeg skal ikke til. Nogenlunde sådan her så ud, den flue jeg fik den store gedde på. Meget enkelt og simpelt. Ikke særlig pæn, men den virker. Thank you.